skulle jeg have ørering, fordi jeg elsker piercing. Og så ham, der ejede, kender du Ganesha-forretningen? Det er sådan en meget kendt smykkeforret. Og så tog jeg der sammen med min fætter og min rigtig gode ven, og han skulle også have en ørering, og jeg skulle også have en ørering. Så spurgte han lige pludselig, jamen, hvad laver du, eller hvad laver I? Så sagde han, jeg spiller musik. Åh, er det rigtigt? Ja, ja, ja. Jamen, jeg har da også en ven, han spiller musik, og så spurgte han, han er fra Israel. Og så spurgte han også, det er okay, han er fra. Så tænkte jeg, ja, men selvfølgelig er det okay, ikke? Altså, hvorfor ikke, sagde jeg. Altså. Og så, jamen, han leder nemlig efter nogle musikere, som kan spille andre instrumenter end det vestlige. Jamen, det er fint, sagde jeg så, og så kan jeg få dit nummer. Jamen, det må du meget gerne, sagde jeg. Så fik han mit nummer, og så dagen efter, så ringede Yossi, som jeg har i mange år spillet sammen med, bandet Hutna. Og han ringede og sagde, hey, skal vi ikke lige mødes, så jeg har hørt, at du spiller musik og alt det her. Og så da jeg mødtes med ham, så kunne jeg se, okay, ham kommer jeg til at arbejde med. Det er jeg ret sikker på. Super venlig mand, og det havde nogle rigtig gode idéer med de ting, han ville lave. Og det fangede mig med det samme. Og så senere hen, så er vi også blevet rigtig, rigtig gode venner. Ikke? Vi er næsten ligesom brødre i dag. Og så historien er, at Jussi, han har studeret på Musikkonservatorium sammen med Søren Bygum. Det er ham, der også spiller med Peter Sommer og Jonah Blacksmith. Så dannede vi det trio sammen. Og så, jeg tror, nu kan jeg ikke helt huske årene, men var det 2013, der vandt vi Danish Music Award som årets track. Ideen, den var ret stærk, faktisk. Altså, ideen var meget, meget stærk. Altså, det, der var stærkt med ideen, det er, at altså, det er faktisk rigtig, rigtig mange ting ideemæssigt. Det ene, det er, at prøve, fordi førhen, du ved, man har lavet rigtig mange projekter, hvor man har inviteret forskellige musikere fra udlandet, og nogle rigtig gode musikere fra Tyrkiet og Syrien og Egypten og Azerbaijan og hvad ved jeg, hvilket er meget godt, men jeg tror, Jussis store idé, altså det, han kunne se i mig, det er nok, at jamen, ham her, han er jo herfra, og det er det, vi skal vise, hvorfor ikke det kan være fremtidens Danmark, ikke? At der er nogen som Orhan, som kan mestre sig i det her instrument. Og det andet idé, det er også at lave noget musik, som er genkendelig for mange lyttere. Altså, at det ikke bliver sådan museumsmusik, hvor jeg eller vi tager kommer op og spiller noget bare tyrkisk folkemusik, rent tyrkisk folkemusik, men prøv på at skabe et lyd, der er genkendeligt for alle, hvor det handler om, at når en dansk publikum sidder, kan også høre noget for deres fortid, fremtid, og hvad ved jeg, ikke? Altså, det med lyden. Jamen, så er der lige pludselig en guitar, der spiller noget Ennio Morricone-style. Det siger man noget, ikke? Altså, ikke sådan, at I sådan tog en Kim Larsen-melodi, fordi den kender folk, og sådan spiller den på tyrkisk. Nej, altså, det startede med, at vi fortolkede de her tyrkiske folkemusikmelodier, og det arbejdede vi sådan meget på med, at okay, hvordan kan vi sådan fortolke det på den bedste måde. Og der er nogle af numrene, også sangnumre, og numrene, de har fået rigtig, rigtig god feedback fra Tyrkiet også, fordi at da de sådan, når folk de ser det YouTube, og wow, okay, nu, det der nummer, det,
Det har vi da aldrig hørt på den måde før, ikke? Og det var det, altså det var det idé med at lave noget musik, som er genkendeligt for alle, eller prøve, fordi det er en svær ting, hvor man prøver på at lave noget musik, som folk kan fanges, ikke? Altså, og det andet, det er også vise styrken i diversitet, altså det med at forskellighed, det er en god ting, hvis det er det, man fokuserer på. Altså at man fokuserer på de gode ting i diversitet, ikke? Og at hele vores idé med det der, at vi vil udvikle os, altså sikkert det her band, vi vil udvikle os i det her og udvikle det her. Det har været en rigtig, rigtig god rejse for mig med det band, og et meget rigtig godt, rigtig meget lærerigt proces. Det er så der, altså det er så selvfølgelig, at der, hvor jeg har lært meget med at arrangere ting, fordi der har Jussi og Søren været rigtig gode til at arrangere de her numre, ikke? Hvor vi har sådan brugt lang tid på, okay, hvordan kan vi gøre det kunstneristisk? Mm. Altså det skal være art, det skal være kunst. Og det tog sådan tid, der var nogle dage, hvor vi brugte sådan sjovt mere tid på at snakke end spille, ikke? Altså, det synes jeg i starten var meget mærkeligt, fordi jeg vil bare spille, altså. Det brugte vi meget lang tid på, og så skulle vi lave det her nummer 2-plade, som også vandt pris. DMA. Et DMA. Og det samme år, der vandt jeg også som årets kunstner. Men det var også et rigtig godt år for os på den måde, at vi havde nogle mikrofoner. Og så havde vi Jussis kælder. Og så sagde vi, ved du hvad, vi gør det her old school. Vi sætter mikrofonerne op, og så indspiller vi hele lorten live. Ikke noget med, hvad hedder det? Først så laver vi grundbånd, og så spiller vi alt muligt og lægger rundbånd. Det der lyder rigtig godt og smider det gamle ud. Nej, slet ikke. Altså, der er rigtig, rigtig, rigtig meget folk dubs. Og det er, vi har ikke spillet det med click-track heller. Vi har bare indspillet det, som det er. Og det andet element var også, at det gode element, det var, at vi havde Disa. Islandsk sangerinde, hun er fabelagtig, og jeg havde spillet med hende før, jeg havde inviteret hende til Hudna. Og så da sådan første gang, jeg hørte hende, jeg sagde, hende bliver jeg sgu nødt til at lave noget med og invitere. Og det lykkedes også, og hun var med, hun har været med i fire track faktisk. Og har gjort det fantastisk og virkelig løftet pladen også. Og skidt det her idé, ikke? Altså det er sådan, wow, en islandsk sangerinde og en indie rock guitarist og en marokkaner, jødisk marokkaner og israeler, som spiller på rammetrummer.
og så en tyrkisk sasspiller eller bagrammerspiller, ikke? Hvilket kombination, ikke? Det var rigtig godt, men det var sådan lidt, det var svært at lige tage den videre, fordi at de som hun skulle rejse til Island, hun flyttede tilbage til Island. Ellers var det var en rigtig god idé, og folk kunne virkelig godt lide ideen. Folk, jeres publikum, er de tyrkere, etniske danskere og hele vejen rundt, eller? Jeg vil sige 70% af den er nok etniske danskere. Tyrker kommer, er der ikke, altså der er kommet nogle tyrker til vores koncerter, men ikke så mange, men selvfølgelig dem, der kommer, og, fordi det er lidt svært nogle gange, fordi tyrker, de lever lidt i deres eget, hvad nu hedder, miljø, du ved, hvor de arrangerer selv deres koncerter. Det går ikke sådan ud af jer nysgerrige på, hvad der ellers sker. Det er ikke sådan mange af dem, du kan finde i spillestederne eller festivaler. Jeg tror, det store ros, det er hver gang, vi har spillet, både for danskere eller tyrkere, så har vi altid haft det her positive feedback med, at jamen, I laver noget musik, hvor jeg kan invitere min dansk ven, eller omvendt, jeg kan invitere. Og det er super rart, fordi det med, at de sidder og hører det med stolthed også, ikke? Wow, selvfølgelig det her musik, det kan godt komme. Der er ikke sådan nogen, hvad hedder, sådan nogle traditionalister, der siger, ej, det må han sgu ikke gøre med en sas, med en baklava. Ved du hvad, har der også været en del af, men det er sådan lidt ligeglad med. Altså, det har jeg aldrig sådan gået rundt og tænkt over, at der vil være nogen, der tænker, okay, han spiller sgu lidt mærkeligt ham her, altså. Jeg vil hellere spille lidt mærkeligt, end at imitere andre sasspillere og kede mig, ja. Det har jeg det meget bedre med. Så det har været en rigtig, rigtig god oplevelse. Men. Selvfølgelig så var der så også en del af mig, som jeg savner rigtig meget. Og det var den her festmusiker, Orhan. Det med, at fordi et af mit andet styrke, det var, fordi med Hutna, der lavede vi også groovy musik, men det var sådan lidt mere, vi havde også mange ballader. Altså det er sådan lidt mere stille og roligt musik nogle gange, ikke? Men jeg savnede virkelig det med, at okay, nu er jeg bare turn on, og så fest og bare brænde ud, ikke? Altså, brænde på og bare i. Det fik jeg ikke så meget fra Hutna, selvfølgelig, men det var det band, det var det sound. Og så fik jeg engang opkald fra min gode ven, Luhi, som spiller på trompet, fordi han spillede også med Hutna en del gange, og han var også med til Roskilde Festivalen. Så han spillede der sammen med os. Også.
så ringede han til mig en gang og sagde, åh, han, jeg spiller med det her Gattus, og Gattus er en fantastisk band, altså et fabelagtigt band, altså det er sådan en blæsorkester, som spiller på hele deres egen måde, ikke? Altså, hvor de har elementer af balkanmusik og hip-hop og jazz og tyrkisk. Og det tror jeg, det var første gang, jeg i hvert fald kan huske, jeg så dig og hørte dig spille inde i det turkise telt til festugen. Og der stod et eller andet med Gattus fra Göteborg, ikke? Og så får jeg så øje på Søren Bigum, og jeg var ikke helt sikker på, om jeg vidste, hvem du var, men det, da du begyndte at spille, så har jeg aldrig glemt, hvem du er. Men altså, der var vild gang i den inde i det der turkise telt den aften. Jamen, det var det, og det er rigtigt, Søren, han var også med der, og han var, åh ja, det er rigtigt, Jonathan, han var syg, så ham tuba-spilleren, han er nemlig mega fed, og han var syg. Så tog Søren opgaven, og han spillede bas, og han klarede det fandme godt. Yeah, det er ham fra Peter Sauer, hvad delen er. Ja, han spillede bare funk, ikke? Yeah. Det er fedt, det er det, han kan, Søren. Han kan spille alt muligt. Og så det med, at Juhi, han inviterede mig til Gattus-bandet. Så fik jeg lige den anden overhand med os der. Fordi, ja, den savnede jeg rigtig meget. Altså, jeg savnede det med, at nu er jeg fandme bide lidt, ikke? Altså, det kunne man ikke så meget med Hudna altid. Det kunne man med det andet band, og det var sådan meget frit, og det elskede jeg, fordi det var lige mit mind med, at så er det solo, og jeg må gøre det, jeg har lyst til, og det var rigtig dejligt. Og så havde jeg sådan 2-3 år, hvor vi spillede meget aktivt sammen med Gattus også. Både her i Danmark og udlandet og Sverige.